Nu har I spillet alle jeres træningskampe her og starter på torsdag. Er træningskampe gået som forløbet? Som forventet? Træningskampe er træningskampe, og der vil altid være udfald i træningskampe. Vi har spillet med forskellige hold, og har først her til sidst prøvet at sætte enderne sammen sådan i nærheden af det, vi tror på frem mod første kamp. Så jeg hænger mig ikke i resultater i træningskampe. Jeg har set gode ting, jeg har set nogle dårlige ting, og jeg har dannet mig et indtryk af de træningskampe, og så har jeg fået en god fornemmelse efter, vi spillede 2-2 mandag aften mod BSF, og så senest vores 5-4 kamp mod Værebro gav mig den ro i maven, der skulle til. Der er jo en del nye spillere i truppen. Mange regner du med at få debut her på torsdag? Ja, vi har jo lige fået meldt 8 nye spillere ind og har 2 yderligere rendende over på træningsbanen, så i princippet er der jo 10, og så er der et par enkelte, der ikke har spillet i truppen, som har været her et års tid. Det bliver alt mellem 3 og 8. Ja. Har du nogen bekymringer i form af skader, spillerform eller andet til her i starten af sæsonen? Jeg har ikke nogen vilde bekymringer. Jeg er lidt ærgerlig over, at nogle spillere render med lidt småskader, og grundlæggende er det jo sådan, man kan forvente i sådan en trup som vores. Der vil altid være nogen, der er lidt småskadet, og andre lidt mere end småskadet. Men bekymringer nej, fordi vi har spillere, der kan dække samtlige pladser, og mere end én spiller til hver plads. Hvis du skulle komme med et bud, hvem tror du så vinder serie 1? Ja, der er kun et bud, hvem der vinder serie 1. Det er Tårnby FF. Der er ingen, der løber derinde, fordi vi er det bedste hold, og vi er så klar. Jeg er, Niklas er, Kenneth er, så klar til at tage hul på det her serie 1 forløb. Så Tårnby FF vinder serie 1. Er der nogle særlige spillere, der overrasker dig her hen over vinteren? Altså, hvis man skal fremhæve nogen, så den, der har taget det største skridt frem, det er ingen tvivl om, det er Daller. Altså, Daller har leveret exceptionelt hen over hele vinteren her, og et start forår. Og han har overrasket mig, helt klart. Øvrige spillere, så leverer de på det niveau, høje niveau, som jeg kender dem fra. Så.